Dette er en øvelse i at elske dig selv. Der er ingen grund til at ligge ned for denne øvelse. Det eneste du skal gøre er at lytte til min stemme. Vi ved alle, at mennesker er gode til at hjælpe andre mennesker. Vi vil ofte bede, støtte eller ønske om bedring for andre mennesker, men ikke for os selv. Jeg vil have dig til at elske dig selv, for du fortjener at blive elsket af dig selv. Giv dig selv et stort, elskværdigt kram. Gør det nu. Sving dine arme omkring dig selv og sig, jeg elsker dig. Jeg elsker dig. Jeg elsker dig så højt. Sig det gerne højt. Og endnu bedre er det, hvis du stiller dig foran spejlet, mens du siger det. Gør det som første, når du vågner om morgenen, og igen, inden du går i seng om aftenen, og når du har brug for det i løbet af dagen. Gentag de her ord, selvom du ikke nødvendigvis tror på det lige med det samme. Og sig det sammen med mig. Sig det, som om du siger de her ord til en fantastisk person. For det er du. Du er fantastisk. Du er vigtig. Du er fantastisk. Er du klar over, hvor fantastisk du er? Se, din glæde den udstråler fra dine øjne. Wow! Prøv lige at se det smil. Du er så smuk at se på. Er du klar over, hvor smuk du er? Du er så elskværdig. Du kan klare alt. Være hvem du ønsker. Tro på dig selv. Jeg elsker dig. Jeg elsker dig. Jeg elsker dig. Plant dette frø af selvtillid inden i dig. Det virker. Gør det for dig, for du er fantastisk. Og du fortjener alt det gode, livet har tilbydet dig. For du er vigtig.